Squats. Det er lang tid siden, jeg har spillet det. Men det, vi sætter sammen, mig og Saki og Bimse og Nufi, og så tog vi et par squat games, så det kan I få et par clips af her. Inden I får de clips, både køn ind i itemshoppen, abonner også gerne og like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det var egentlig bare det. Hold fast på en hurtig intro. Jeg bliver god til det her, hva'? Lad os komme til videoen. Vi skal sæbe mig op og få den der forarbejde. Ja. Nå ja. De skal kraftedeme ikke komme og sige, at man skal være fire. Så må vi være fire. Men så skal de jo sige det. Ja. Paraplyen, man skal lande på. Nej, vi skal lande op i det blok. Og så er den heroppe, tror jeg. Eller der eller Riding sådan in my sock. Så skal vi jo faktisk lande der. Kan vi bare lande lige på den? Fordi man ikke kan gå dem. Jeg sad og så en gammel video i dag, og så fandt jeg ud af, at jeg engang havde et Logan Paul XD. Ja, det er jo en god branding, du lige lavede der. Hvor satan. Og danske René, det er vel den bedste, er det ikke? Ej, hvad, du hed noget andet også. Hvad det var? Hvad hed det? Glutenfri bimse. Nå ja, det var en af de første navn. Ja. Men danske René, det var en fejl. Det var, ja, det var... Skulle der hedde danskerne, eller hvad? Nej. Nå. Jeg sad og tjekkede, om man kunne hedde danskeren. Nå. Og så var det taget, og så lukkede jeg det ned. Fuck, jeg blev pikket. Fuck, ja. Der er mange mennesker. Der er rigtig mange her. Det er lidt uheldigt, vi ikke har. Det er faktisk rigtig uheldigt. Gå og hente nu fiskort. Nej. Åh, men vi skal bruge dem til challenge. Men det er også det. Wow. Det er en med nade. Amar. Jeg har ikke fået nogen våben. Han er hvide, ham der. En nok. Der er blå af på siden af sagt. En nede. Der er en trap nedenunder også. Okay. En mere nok. Åh, fedt. En sidst, han er ovenpå. Han er også hvid. Den er ikke ovenpå. En! Åh! Noget i det. Ja. Nice. Nogen over, der er bimse. Nå, men hvad? Er det ikke jer? Nope. And John Wick. Læg John Wick. Okay, never mind. Jeg kan mange sku... Der er et helt... Ej, der er to mand i hvert fald. Au. What the heck? Jeg rammer ingenting. En nok. Hot bimse, man. Bart. To HP andre. Uff. Det er min, den blå der. Den blå der er hvad? Jeg kom til at droppe den midt i fighten. Okay. Nej, han gjorde ikke. Ej, han får den alligevel. Det er fint nok. Og så slipper han den. Ja. Nå, skal jeg derovre have en Ufi op? Den er åbenbart brugt. Ah, okay, så... Har du nogle bandager til mig, Bimse? Jeg har det med min lama, den der! Bimse, for helvede! Nej, respawn mig først, så kan han lige ligge og tænke lidt over. Okay, han kan ligge og tænke over, ja. Det er faktisk der en Ufi. Du må lige vente. Jeg hoppede ud over for højde, og så kastede han Shadow Nade, men prøver jeg ikke end den kønne, der form. Kan du vente på Morrison? Jeg skal lige højde, I gør noget. Okay, take the L, eller hvad? Det er ikke sjovt, når du siger det. Det er sjovt. Ja, jeg snakker jo endda. Bimse, kom her. Kan vi ikke skynde os, så vi kan nå over til den der skid? Bimse, nu synes jeg, du... Kan vi ikke skynde os, så vi kan nå over til den der Bimse. Skid? Bimse. Okay. Okay, jeg så lad mig rykke dig. Lad mig rykke dig. Drenge, det skal gå hurtigt. Ja, vi skal lige vest, Bims. Godt lavet nu. Jeg tror faktisk kun, man skal være tre. Nej. Ja, der skal der kun tre platform. Ja, men hvem skal så tage den? Der for sanden da. Naaah. Nå, fag. Får jeg ære? Nu er vi! Nå, så alt Vi når ikke ind, gutter! Fuck, der er langt. Ja. Vi er døde. Det var derfor, vi skulle... Jeg har et bål, det kan vi godt overleve lidt på, men... Hvor var den anden ting? Så kan vi tage den imens. Den er... Der skal vi have finde spillet. Det er dernede jo. Nede i grotten dernede, hva'? Jeg vil bare ikke have, man klarer den. Nope. Kan jeg godt lige... Er slipstrømmen også, jeg gør? Ja, jo, jeg skal have den her. Jeg kan ikke bygge op til slipstrømmen. Men hvad er det for det musikum, vi skal bruge så, hvis der er... Det er... Cuddle Up hed den. Jeg ved ikke hvordan den sidder helt præcis. Det er sådan en bamse. Er det en bamse? Okay. Bare gå hen og se. Det er jo egentlig... Der er ikke sidder der. Er den helt nede? Kan man bare bruge den? Hvor er den hen? Den er ovenpå dig. Og der.
Rul en bandage ind, så kan jeg lige lede efter en mand. Cuddle up. Jeg er ikke nogen bandage, så jeg var flot. Cuddle up. Cuddle up. Cuddle i. Er den der? Cuddle up. Nej. Cuddle ned. Cuddle i min næbe. Hvis jeg er en cuddles for. Hvis jeg er et emoticon. Det stod der. Den lige ind i zonen, boyseren. En bamf. Nå, der. Den her. Den her. Jensen. Hvorfor kan jeg trykke på den? Jeg kan ikke trykke på den. Cuddle up. Jeg kan ikke trykke på den. Hvorfor kan jeg? Hvad sker der? Hvad fuck er det for noget? Gets gamed. Nej, det er løgn, det. Kan jeg nå det? Ja, jeg er død, men kan jeg lige bruge den? Jeg kan ikke trykke på den, jeg kan ikke trykke. Hallo, for helvede. Nå, det er kæmpe riff. Oh, this is such a scam. What the fuck? Kæmpe scam. Kom her ind, buddy. Så er der nu, vi save. Altså, hvis jeg så det her, så havde jeg sagt teaming. Ja. Yeah. Jeg er ligeglad. Dine klamme venner, de skal ikke gå i nærheden, når der er på den måde der. Det vil jeg ikke vente i dag. Fuck, så misser jeg mit no-scope. Wait, han er stadig inde. Oh no. Løb, ven! Løb! Nej, kom nu! Nej, du fik ham ikke. Det var ikke dig. Var det en dumme ven? Det er godt. Det er super. Åh, vi er NSYNC, mand. Ej, ikke på mit skærm. Mig og Bimse, ja. Der er nogen lige ude foran huset. Ja. Jeg er på taget, tror jeg. Næh. Enough. Faldt ind igennem. Fuck. Oh, okay, han har en shotgun. Der er også en på tanken. Der lander en mere over på taget. Åh, fuck, han har en shotgun. Ej, der hedder han ikke, han har en pick af. Hvem er der har en shotgun så? Var det dig? Det var I. Nå, det er dig. Okay. Der er en nede på tanken. Oh my god. What the fuck? No. Oh, suck your mom, suck your mom! Så kommer der en anden og finisher mig. What the fuck? En, der er mega low nedenunder. Ja. Der var jeg op. Hvad er der? Oh fuck. Oh, nice. Der er en lille skoldtrumme. Der var der bare finisher mig. Der er finish af ham. Fuck, han har meget Det er mit loot, alt det der. Der første vil hjælpe dem her også. Hans. Fuck, du havde noget en del hernede. Var du helt ude i kælderen? Okay. Eric. Du har... Er du dynamit? Skal jeg bare sætte bare kaste dynamit? Jeg er døde der. Ser du mig, når du er blevet sikkert næsen? Bare kom ned. Han er herinde. Ja. FBI. Open up! Jeg kan se det. Og der. Ja. Alt under kontrol. Somehow. Og der er flere. For helvede. Der er flere over på det røde. Du sagde lidt for hurtigt med kontrollen. Ja, ja. Den er næse også for helvede. Fuck jeg ikke. Der rammer ingenting. En nok. Kommer en mere over, der kønner. Ja. Fuck, nej, jeg kan skudde min shotgun. Han døde her. To ind på det røde. Den ene wow, så kommer Bims lige i øjnene af min skar. Jeg er absolut legit, mate. Havde ham det ikke noget våben, eller hvad? Kaster nades. Begge tror ikke noget skørt. Jeg kaster bare en masse nades der. Vi bygger lige her mange mats. Det er ham her over mig. Han har liv. Han var ikke alene. En død. Men det er ikke griffet det sted. Han har set mig, fuck. Åh, dagen hvor jeg ikke skubber en ud over min fintner. Ah, okay, så one shot. Han har intet liv, ham der. Nå, skal vi op og kigge op på den der drone? Ja, nu er vi
Jeg skal hurtigt op til den drone. Der er en oppe på fanget her. Jeg dræbte en med en stink. Han er low. Han er nok. En dernede ramte 100. Oh fuck, han har hvide bold her med. Jeg har ikke været med. Han er low. En nok. Nice. Der kom skud. Det havde de ikke. Jeg tager Bimses kort. Ja. Nødest. Jeg er nødest. Hvad er det? Derovre. Ui. Endnu et clutch med kortet. It's play. Det var så fedt, at jeg bare fik et chok, når det var lige. Ja. Bimse her. Han er lige sådan af mig. Lige ovenom. Ja, hvorfor går du efter mig, din? Han tager skjold. Nok. Match blue, man. Kill the prick. Jeg vil nu fisk kort med. Jeg står længere frem på. Okay. Mit mus, den bare går der. Jeg skal lige have Nufis kort med. Har vi den? Ja, jeg har det. Nice. Hun er pusher Bimse. Han har et liv. Der er også en bag en bare. Ja. Jeg bliver svinget fra to sider af lige nu. Nice. Kom om. En ramt 121 herovre. Han er nok. Nice. En mere lige foran mig, så kigger på en hunting. Han står også siden til dig. Lige nede nord for mig. Okay. Og der. Han står, jeg har en kæmpe heartbeat. Fuck. Det er to mini-store. Det var, det var sådan en forbier, som man kalder det. Nice. En, en der lever. Er du altså urutineret maniac der? Ja, ja. En nok. Du havde en RPG, mand. En der over. Jamen, jeg har ikke mange skud inden. Røg ned på din boksesiden. Lige boksesiden er der ramt 100. Jeg tror, der har en tilbage. Han er nok. Goodbye. Det er bøde her, det ser lidt lækkert ud. Jeg har også et bål. Nå, jeg er den ene. Jeg fik ham her. Den anden er gået op hende. Ja, jeg får ham. En, der læser op. Han er ved mig. Han holder i bunden med en drum gun. Ja, han fik mig. Nå. Okay. Nej. Var der bare en tilbage, eller hvad? Okay. Hans teammate faldt ned, og så begyndte han at stå og res midt ud i ingen. Pimse. Prøv at se at vinde mit tid. Got him. Prøv at bare pickaxe hinanden, eller hvad fanden laver I? Prøv bare at stjæle træer. Hmm. What? Get scammed. Han er med mig. Han er nok. Havde han en bedre shotgun? Det havde han. Er du god til Bimse? Ja, når en tag lige vælger at skade ham 100. Uish. Prøv der en med. Åh! Ja, så godt. Åh, det er din. Åh, Jesus. Var det den sidste? Og der er også dem, der båler. Vi prøver at... Ud her. Det går under mig. Ja. Ja, se det en. Han knocked den væk. Inders flybasen. Han er død. Han er launch padder. Han er overfor jer. Lander den lige ved siden af jer. Han launcher bare videre, tror jeg. Ja. Vent lige med den. Sidder lige der. Det er de to sidste. Nå, okay. Han er sikkert fugt. Ja. Skal vi lige alle sammen samles og så lige... Hvor mange har en drumgun?
Skal vi pickaxe ham? Ja. Flot, hvis han sætter en trap, så må han gerne vinde. Vent, der var noget, der sagde en lyd her. Nej! Please, blive her med. Hvor er han henne? Ah, lige fail. Jamen, han bliver ikke spiffet hele vejen. Åh, han er real bad, okay. Ja, vi magter ikke klods, boys. Vi har brug for det. Kan han bare dø, eller hvad? Du kan rest mig, ikke? Han er okay. Ja. Okay, det er det der. Kom her. Jeg føler sig sikkert som en held lige nu. Og poppe et big. Ind i hans box. Han har to traps. Han er stadig skjold. Åh, oh, virkelig meget. Åh, oh, det er højt. Hvad fanden kommer han derop? Hvad? Hahaha. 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 Hahaha.